I temaforløbet, vi havde om Eat and Learn, der lærte jeg om kriminalitet og hvad der sker, hvis man laver kriminalitet. For eksempel hvis man begår et mord eller tyveri, så lærte vi om dommen på det. Der lærte jeg også om konfliktoptrapning. Og det handlede om, at hvis man nu var i en konflikt med en af sine venner, så i stedet for bare at fortsætte altså op ad den trappe, man laver. For eksempel hvis en han siger hold kæft, så vil den anden altid svare igen, og så går man længere og længere op ad den trappe, hvis man fortsætter. Og så bare stoppe med det samme i stedet for bare at blive ved med den konflikt. Så bare stoppe med det samme.